Jeg sidder her sammen med Woody, og hvorfor må han hedder det? Er nogen af jer, der kan huske Toy Story? Jeg kan i hvert fald godt. Woody, han er en engelsk springerspaniel. Han bliver 2 år nu her til sommer, og han er ivrig for at komme ud, kan I se det? Fordi han kan se sin mor og far herhenne, og det er helt fint. Vi skal træne Woody i 4 uger, og han har desværre og uheldigvis blevet bit. Og når vi siger bit, så er det en anden hund, og det er sådan rigtig for alvor. Det var faktisk så alvorligt, at der var blevet taget fat i ham over 2 gange. En større hund, ikke? Og rusket. Og vi ved jo godt, når de rusker, så er det fordi, de mener det. Så er det er jo det her med, at de skal knække nakken på den anden, og også få fat i næbet, du ved. Og det er sådan, det er. Så han har jo selvfølgelig fået noget af det her med andre hunde, det er noget lort. Og det er jo klart, det siger sig selv. Og det der jo desværre noget af det, vi kommer til at opleve, det er jo, hvad så dreng, du kan se din mor og far, ikke? Ja. Noget af det, der sker, det er jo, at os, der har fået, hvor hunden er blevet bidt, de får sådan en, hey, gå lige væk, ikke? Du skal ikke bide mig, du skal ikke gøre. Og så begynder man som menneske at trække sig tilbage og sige, nej, så gør vi ikke lige det, så gør vi ikke lige det. Det vil sige, at vi begynder at begrænse os selv, vi begynder at begrænse hundens liv. Vi fortæller faktisk også hunden, at det er rigtigt det, den gør ved at lade være med at have det der fede liv, som den egentlig havde før. Fordi det har Woody haft. Han har haft det, alle hunde, de er hyggelige, de er dejlige, og det er, jeg vil lege og alt det her. Og der skal vi bare have ham back on track, og det skal vi jo arbejde på de næste 4 uger. Det glæder mig rigtig meget til. Nu vil jeg åbne for ham, og så vil jeg tage ham ud. Lurer mig, om han ikke vil sige hej til sin mor og far. Det vil han garantere. Uop, kan I se her? Det vil han lynhurtigt. Og så vil han også lige have kameramanden. Kan I se det? Sådan der. Det er skært. Skal vi lige have snoren på her ordentligt, ikke? Sådan der. Der var mor og far, ikke? Sådan der. Hen til noget trygt, ikke? Sådan der. Og sin mad. Og en ivrig hund er du også, ikke? Godt dreng. Og dit tæppe og din mad. Og han skal jo lige se, at det er, at mor og far er her og alle de her ting. Og husk igen, når det er, at vi gør alle de her ting, der er ikke noget opdragelse, der er ikke noget. Fordi han kommer jo ud af bilen og siger, hey, jeg skal da lige finde ud af, hvor jeg er. Han er jo ikke mere vidende om det. Han har jo aldrig været her før, jo. Så nu begynder han at sige, jamen, nu er jeg hilst med mor og far, som bare står helt passivt, og det er fint. Så begynder jeg at snuse rundt, der dufter selvfølgelig meget af hund, ikke? Og så har vi jo et fantastisk kastanjetræ herovre. Det er ikke blevet så stort af sig selv. Det har fået en del hjælp. Og skal vi se, om han gider hjælpe det også? Sådan der. Mærkelig adfærd, mor og far laver, ikke? Står bare helt stille. Sådan plejer det jo ikke at være, vel? Men der kan I se, hvor hurtigt at de faktisk opgiver, når det er, hey mor og far, skal vi lige noget, skal vi lige noget? Og når man så står helt passivt og stille, jamen, så går ting faktisk hurtigt til, at det skulle vi ikke, så finder jeg på noget andet. Og det er faktisk også det, vi bruger i træningen. Woody! Ja, far er der stadigvæk, det er rigtigt. Jeg kommer lige rundt om her. Kom her, skat! Ja, han er meget glad for mor og far, og det er godt. Jeg skal lige se, om han vil noget herude. Jeg skal bare lige vise ham marken og træet, ikke? Ja, det skal. Ja, der har været drengen her og piger. Jeg har ham stadigvæk. Det er ikke, han var der ikke væk. Det kan jeg jo se, han ikke gør. Sådan der. Men det han bliver ved at gå bagom. Sådan der. Men ham skal jeg jo arbejde lidt med, og vi skal jo sådan set blive bedste venner. Han ved det bare ikke endnu, Woody. Men det finder han ud af. Så prøv at høre her. Det her med at arbejde med hunde, som der er blevet bidt af andre hunde, det er sindssygt vigtigt, at vi får gjort noget ved det så hurtigt som muligt. Det har mor og far så valgt det her at gøre, og det er jo rigtig godt, fordi så sætter det sig ikke så dybt. Det har selvfølgelig sat sig dybt fra starten af, men jo før vi gør noget ved det, jo hurtigere kan vi få det væk igen, og jeg glæder mig rigtig meget til at arbejde med ham i de her 4 uger. Så nu vil jeg tage ind og drikke en kop kaffe med ham, og så skal vi arbejde med ham. Ja, den der dragt der, den dufter rigtig, rigtig godt, ikke? Og det, der er vigtigt, det er, at han jo går med mig. Altså, at han ikke sådan, du ved, vi skal ikke trække ham med, vi skal ikke. Det skal være hans valg, ikke? Og det er ligesom det handler om. Kom, dreng. Ej, siger han, det skal vi ikke. Jeg venter til min mor og far er gået. Ah,
det var godt. Ja, det var godt, skat. Sådan der. Sådan der. Prøv at se, hvad har jeg? Hvad har du godt, skat? Så, vi ses derude.